Mit navn er Anders Stjernholm. Jeg er 35 år gammel, journalist af uddannelse, komiker af personlighed og politiker af hjertet. Og det er derfor, jeg stiller op som folketingskandidat for Alternativet i Københavns omegn. Og lad mig lige uddybe den her politiker af hjertet-linje, som måske er lidt fesen. Altså, jeg er en vred ung mand, som er blevet lidt ældre, men som stadig ønsker bare at redde verden. Helt idealistisk, du kan også kalde det naivt, men det er min benzin. Og jeg vil kalde den ret grøn, den benzin. Altså, jeg blev alternativist, fordi jeg blev træt af at se en politisk styring, som har et komplet overfokus på økonomisk vækst, og så symptombehandler de skadevirkninger, det fokus har. Det trænger vi til et opgør med. Og mig personligt, jeg har arbejdet som komiker i 10 år. Og det er et job, som har sit afsæt i en observation. Man observerer, at et eller andet er galt, og så svælger man i det absurde og laver jokes på det. Jeg vil påstå, at politik har det samme udgangspunkt, nemlig observation om, at noget er galt. Men i stedet for handler det om at komme med løsningsforslag. Så det er det, jeg vil øve mig på. Altså formidling af løsningsforslagene, det har jeg styr på, det er det, jeg arbejder med. Men det her med at træffe beslutninger, træner jeg til ved at kigge på de psykologiske mekanismer, der er bag beslutningsprocessen. Og de forskellige bias, man er ude for. Så det, jeg træner på, det er at holde mine følelser uden for beslutningsprocessen og kun bruge fakta, erfaring og forskning. Og det mener jeg, at der er brug for i dansk politik. Hvad jeg derudover står for rent politisk, det er der ikke tid til at fortælle i en video på 1,5 minut. Men jeg vil gerne svare på et hvert spørgsmål, I skulle have, hvis I kommer til opstillingsfesten den 12. november.